De fleste spillere i Norge vælger fejl online casino denne ugen, og jeg skal nu vise dig de 5 mærkevarerne, som faktisk gør det bedst akkurat nu. Hej, jeg er David, og hvis du vil vide, hvilke online casino mærkevarer, som virkelig er værd tiden din i Norge denne ugen, har du kommet til ret sted. Hver mærkevare i denne rangeringen er analyseret ved hjælp af AI og maskinlæringsmodeller, som måler reel ydelse, tillid, brugerværdi og stabilitet. Dette er ikke meningsbaseret hype, det er en datadrevet rangering levet af topoffers.io, hvor vi sporer og sammenligner casino-mærkevarer hver eneste uge. Lad os hoppe ret ind i ugens top 5 online casino-mærkevarer for Norge. Vi starter på nummer 5 denne ugen med AliSpin. AliSpin fortjener pladsen sin takket være en smidig registreringsproces, et solidt udvalg af spilleautomater og et rent grænsesnit, som fungerer godt for norske spillere. Det er et stærkt valg for hobbyspillere, som ønsker enkelhed, uden at det går på bekostning af spilkvalitet. På nummer 4 der har vi Spinbara. Spinbara udmærker sig med attraktive kampagner, rask ydelse på netsiden og et øgende rygte blandt skandinaviske casinospillere. Denne mærkevaren leverer specielt bra for spillere, som ser efter hyppige bonusser og en platform, som er let at navigere. Når vi bevæger os ind i top 3, er nummer 3 denne ugen Wazamba. Wazamba scorer højt i vores AI-analyse på grund af sin brede portefølje af spilleautomater, engagerende design og stærke loyalitetsmålinger. Det er et flot alternativ for spillere, som liker variation, farverigt spilopsæt og konsekvente tilbud. På nummer 2 har vi Alf Casino. Alf Casino rangerer højt takket være pålidelig ydelse, solide betalingsløsninger og stærk generel spillertillid i Norge. Dette er en pålidelig mærkevare, som balancerer bonusser, brugervenlighed og langsigtig spillerværdi. På den øverste pladsen denne ugen som nummer 1 finder vi Leggiano. Leggiano leder rangeringen på grund af udmærkede konverteringsdata, førsteklasses positionering og konsekvent høje pointsummer på tværs af alle AI-rangeringskriterier. For at se hele rangeringen og eksklusive tilbud, besøg topoffers.io, tjek den eksklusive linken i videobeskrivelsen eller kanalens bio og kommenter nedenfor hvilken casino-mærkevare som er din personlige favorit.